scenen handler om den der hjerne. Og hvorfor siger jeg det? Jamen det siger jeg, fordi jeg synes jo egentlig, at der er tre ting i spil konstant i forhold til ledelse, i forhold til forretningsudvikling, i forhold til alt muligt andet, salg og sådan noget. Det er, at vi har de her tre perspektiver. Ikke? Vi har et driftsperspektiv. Her har jeg så defineret det lidt for mig selv, for sådan at ligesom at prøve at gøre det nogenlunde forståeligt. Ikke? Jeg har skrevet heroppe, at det handler om at opretholde det, vi kender, og det, der egentlig har virket før, det er jo egentlig drift. Altså i det øjeblik, at hver gang vi tager et driftsfokus, så kigger vi på, hvad er det egentlig, der virker traditionelt set. Hvad var det lige, jeg lavede på handelshøjskolen, ikke? Ja, det var det der. Det prøver vi sgu lige at gøre igen, ikke? Så laver vi noget benchmarking. Ja, det kan vi også bruge, ikke? Nogle KPI'er, ja. Så prøver vi egentlig at drifte os ud af det. Så er der noget andet her, det er evolution. Det synes jeg er jo skidespændende, ikke? Evolution, det handler om noget andet. Det handler om, okay, det kan godt være, det der drift der, det virker på et basalt niveau, men kunne vi blive bedre? Altså, evolution, det handler om evnen til at omstille os. Det vil sige, vores kære lille hjerne, den siger hele tiden til os, at vi skal drifte, fordi vi skal reducere energi. Måske er det ikke altid godt for os. Måske skulle vi også prøve nogle gange at omstille. Fordi andet måske endda gør det på trods af, at det er ondt. Og så er der nogle gange, når vi evolutionerer, så når vi frem til noget andet. Det er revolution. Det er, hold da kæft mand, jeg opdagede noget, der var epokegørende. Det sker ikke så tit. Men det sker en gang imellem, så finder jeg på noget. Det der, det var fandme en god idé. Det der, det skal vi prøve at gå videre med. Men min påstand, det er, at de der revolutioner, de opstår altså ret sjældent, hvis du har et ensidigt driftsfokus. Der er du nødt til at opbygge i dit team, i din virksomhed, hos dig selv, en evolutionær kultur. Det var en oplevelse. Fedt. Hvad så? Hej Kabe. Super fedt foredrag. Søndag ikke er på tysk. Min chef, han er tysker. Vi sad faktisk sådan i rækker, ligesom jeg sidder her, ikke? Så gik han med sådan en pegepind om bagved, og så havde han sådan en eller anden. Han gik med lukkede øjne. Så kunne man næsten lugte, når han kom sådan tættere på der, hvor man sad, ikke? Det lugtede sådan en blanding af cigar og sved og sådan en gammel mand, ikke? Og han gik bare frem og tilbage, og så lavede han den der messe med, at lederen er den stærkeste i flokken. Lederen er den, der altid kender vejen. I må ikke vise svaghed. I skal simpelthen være den person i gruppen, der er forrest. Altid. I må ikke vise, at I er i tvivl. Han messede. Og hvem sad og slugte det hele? Det gjorde Jesper. Jeg anede sgu da ikke, hvad ledelse var. Jeg sad og slugte hele lortet, ikke? Spændende øvelser. Rigtig spændende øvelser. Og så vi kører ved afsted, og jeg sidder selvfølgelig med kortet. Fordi jeg er jo leder. Jeg sidder med det her kort. Og det er også fedt. Det er kanon fedt. Det er magt. Indtil jeg finder ud af, at jeg aner fandme ikke, hvor vi er henne. Jeg aner ikke en kæft om, hvor vi er henne. Og jeg kan huske, jeg kan se, at mit billede af det her, det er, at jeg kan se på mine pegefinger og min tommelfinger, de bliver mere og mere. Først de røde, så bliver de blå, så bliver de hvide, og så begynder jeg at svede. Jeg sidder med det her kort, og det er simpelthen så sygt at tænke på. Jeg bliver mere og mere sammenkrøllet, og sveden den havler bare i mig. Og vi kører bare derud, og det der kører ind i min hjerne, det er, skal jeg åbne mig? Skal jeg vise svaghed? Eller skal jeg holde ved, og så tage konsekvensen af det? Og det er jo fuldstændig sygt, mand. Jeg har ansvar for menneskers liv. Så lige pludselig, så ham her overstaben, der sidder og kører bil, han vender bare hovedet rundt, og så siger han, du ved godt, at der er tre biler længere nede, der sidder der en, der hedder Jensen. Han er faktisk med til DM i orienteringsløb. Det er jeg ikke skidt om. Okay, hvor fanden er jeg ikke sat mand i det? Ej, så prøv lige at stoppe bilen. Jamen, tak for et kanon foredrag og workshop her omkring Brænd Igennem. Det er fedt at se, at der er nogen, der arbejder med den her side af ledelse, og rent faktisk begynder at få det legaliseret, at tale om det og få det til at fungere i praksis. Det har vi virkelig brug for. We'll be right back.